til de norske kolleger. Fem udbrydere havde fundet regnjakken frem på den 6. etape af Tour de France, og den blev der også brug for. For på en våd dag måtte de fem lykkeriddere kæmpe med både vejr og vilje for at sikre sig mere end tv-tid. De kører simpelthen bare stærkt. Hverken HTC High Road eller Garmin Cervelo med Tour Hushovd i gult havde tænkt sig at lade dem køre afsted uden kamp. Fem bliver der også hurtigt til to. Og 3 kilometer før mål må den sidste lykkeridder smide lottokuponen i skraldespanden, da feltet opsluger udbruddet. Etappen ender i stedet med den klassiske sprint. Det er for tidlig. Matt Moss kommer op på siden. Edvald vinner. Edvald Moss av dagen. Ja! Edvald for at Torhusov. Vi eier sykkelverden. Skulle nogen være i tvivl, så vinder norske Borsagen Hagen. Dagens resultat betyder også, at norske Tour Hushovd stadig er i gult, og at stillingen blandt turfavoritterne stadig er status quo.